Her er lokationerne fra filmen Pusher fra 1996. Filmen handler om en heroinhandel, som slår fejl, og så følger vi pusheren Frank, som skylder flere 100.000 væk. Den første lokation fra filmen, jeg har fundet, er her, hvor Frank går ind på hotellet, og det gør han her i Victoriagade. Og på nogenlunde samme sted er det også her, hvor Tony, spillet af Mads Mikkelsen, han kommer ind i den her butik, som nu er en 7-Eleven. Her mødes Frank, spillet af Kim Bodnia, med svenskeren for at lave en heroinhandel. Og det foregår her. Og her kan man sagtens kende baggrunden. Det er her i den her port, de står og aftaler handlen. Jeg kunne desværre ikke komme tættere på end det her. Og så må Frank hen til Milo for at låne dope og penge. Og det skulle han jo nok ikke have gjort. Du er min ven, Franke. Og du fik 50.000 her. Du kom ikke her. Jeg har ikke lært problemer med dig. Milo, spillet af Zlatko Buric, fik sit store gennembrud i den her film. Og her, hvor handlen bliver aftalt, kan man sagtens kende stedet. Vi er stadigvæk i Victoriagade, hvor flere af scenerne fra filmen blev optaget. Og så springer vi til en ny lokation, og det er filmet her i Tulinsgade. Og der har jeg prøvet at gå nogenlunde den samme rute, som Frank og Tony gør i filmen. Den forskellige facadeudsmykning til venstre afslører, at vi er det rigtige sted. Og det ligner rigtig meget sig selv stadigvæk. Og så ender de her på den store parkeringsplads bag Føtex, hvilket er vores næste lokation. Og det er scenen, hvor Tony han kommer til skade, fordi han skal vise Frank, hvordan man laver et cirkelspark. Stedet har ikke ændret sig ret meget siden filmen, og man kan da også kende lejlighederne her i baggrunden, og den lille metaltrappe, som Kort er med i filmen. Heroinhandlen slår fejl, og her løber Frank fra politiet, og det gør han oppe på Gammel Kongevej. Og så fortsætter hans flugt her fra politiet oppe ved Sankt Jørgens Sø. Og for ikke at blive taget med dope, hopper Frank her i vandet. Lokationen ligger lige bag planetarium. Og så har Frank mistet alt sit dope, og vi følger ham gennem Københavns underverden, hvor han må snyde, tæve og myrde for at skaffe de kontanter, der kan redde hans liv. Her er den meget legendariske scene, hvor at Frank han tæver
Tony inde på Spunk Bar. Og her har jeg prøvet at finde de rigtige vinkler fra filmen. Værtshuset, som åbnede i 70'erne, ligner stadig sig selv fra filmen af. Lokationen ligger på Istegade, og her er der altid plads til at få en kold øl og hygge, selvom gaden udenfor har fart på. Og her kommer scenen, hvor Frank tæver Tony med et baseballbat. Og her hvor Kim Bodnia går ud af baren, har jeg prøvet at gå den samme rute. Der skulle gå 8 år før Pusher 2 kom i 2004. Flere af scenerne for filmen er optaget her på Nokken i København ved Islands Brygge. Og det er et af de steder i København, hvor man virkelig kan se, at der er blevet bygget rigtig meget siden dengang. Pusher 2 fortæller historien om Tony, spillet af Mads Mikkelsen, som er en kriminel taber for Københavns underverden, der lige er blevet løsladt. I baggrunden kan man se H.C. Ørsteds værket. Men også se, hvor meget der er blevet bygget siden 2004. Leif Sylvester spiller gangsterbossen Smeden og er samtidig Tonys far i filmen. Han prøver i hele filmen at få sin fars respekt. Og her er scenen på Amagerbrogade, hvor han stjæler en bil. Og det her sted er ret nemt at genkende. Så er der nogle scener her fra Romsdalsgade, og det er stedet, hvor bryllupsfesten bliver holdt. Og stedet, hvor Tony møder Kussekurt. Lokationen her ligner rigtig meget den fra filmen af stadigvæk. Så er vi tilbage på Amagerbrogade, og det er stedet, hvor Tony han kommer gående og går ind i solariet her. Stedet er i dag en sushi-restaurant, og man kan også se, at den trappe, der har været i lokalet før i tiden, er blevet fjernet. Og det er også scenen, hvor Tony får at vide, at han skal være far. Den her film er et godt eksempel på, at en efterfølger virkelig kan lykkes en gang imellem, for det er en rigtig fed film.